Spuns er ikke kun betegnelsen på en bundprop i en tønde eller båd. Det er også navnet på de store stålbjælker, man netop nu er ved at nedsætte på Ishøj stationsforplads tæt op ad perronen. Formålet med de mange spuns er ikke at etablere en støjskærm, men derimod til et helt andet formål. Det er en spunsning, man er i gang med nu her, et stykke ind i banedæmningen for at etablere plads til omkring 110 cykler, der skal stå i et aflukket her det cykelskur her. Projektet er cirka halvvejs nu, så det vil sige, at de kommer, og så rammer de resten af spunsen længere ned, sådan at den kommer på samme højde som overkanten af perronen. Er det ikke meget nok lige at banke sådan nogle store pæle ned for nogle cykelskuer? Hvorfor gør man det? Ja, det er fordi, der er inde i banedæmningen, og DSB vil gerne være helt sikker på, at togene bliver stående, og dæmningen bliver stående. Og en af grundene til, at det her det er et S-togstrækning, det vil sige, at de skal også kunne klare de store godstog, når de kommer om arbejdstog. De skal også kunne klare de store regnmængder, som vi forventer, der kommer. Derfor er kravene til spunsene væsentligt større, end det sådan lige normalt vil være. Det er derfor, man sætter dem. Det er for, at togene ikke skal skride ned ad skråningen. Det er det også for, at selve banelægen ikke skal sætte sig lidt. Hvis det bare sætter sig 5 cm, vil det have betydning for togene, når de kører forbi. De banker dem jo ikke ned lige i øjeblikket. De vibrerer dem. Ja, det er lidt hårdere, end de havde forventet, så det kommer af 2 tempi, at de får spunsen på plads. Så derfor ser vi den nu her, og de fortsætter så resten af ugen. Men de har ikke kunnet få dem helt ned. Skal de så banke resten? Ja, det kommer de med og sætter et andet aggregat på deres udstyr nu her, så de får det ned. Kan omgivelserne klare, at man banker så hårdt? Altså, det vil give noget støj, men vi overholder de miljøkrav, der er med hensyn til støj og støv. Jamen, nu tænker jeg ikke kun på støj, jeg tænkte også på rystelser. Det er tilsvarende for rystelserne, så det er dimensioneret til at kunne holde til det. Men når man så har banket de her ned, hvad laver man så nede ved jordvolden? Der bliver etableret nogle cykelskure, overdækkede cykelskure, og en del af dem bliver aflåselige. Og der bliver sådan, at man kan bruge et låsesystem, som bliver landstækkende, så det vil være på alle S-togstationer og også regionale stationer, at man får udleveret et kort, hvis man melder sig til ordningen, og så kan man komme ind til sin cykel. Nu siger du på alle S-togstationer. Er det kommunen, der betaler det her? Det er samarbejde med DSB. Vi går ind i DSB's baneskroning her, og DSB er så også med til at finansiere nogle af cykelskuerne. Og det bliver i samme stil som de buslægeskærm, der kommer op på busøen her, som vi får at samle et koncept, designkoncept for hele området. Hvornår regner man med, at det er færdigt her? Selve spunsningen her, den skal være færdig i løbet af ugen her. Og så selve hele stationsforpladsen, det bliver for det meste del færdig inden det udgangen over her.